MyLife-magasinet er et online månedsmagasin med underholdning og forbrugerstof. I MyLife-magasinet er det ikke kun læserens oplevelser, der er i centrum, men også forbrugerens. Mit mål med MyLife-magasinet er at prioritere oplevelsesværdien i hele magasinets indhold, det vil sige, at det skal også være en oplevelse at se og læse de enkelte annoncer. Annoncørerne får mulighed for at præsentere deres annoncer på en levende og helt anderledes måde i forhold til traditionelle magasiner, visning af tv-reklame, links til online-bestilling af de annoncerede varer og links til firmaets mail og website er bare nogle af de muligheder, som adskiller sig fra andre medier. MyLife-magasinet får sin base på Facebook, hvor det distribueres til mere end 100.000 brugere, og hvor det kan læses uden, at læseren behøver at forlade sin Facebook-profil. Hver anden dansker har i dag en profil på Facebook, hvor de i gennemsnit bruger ca. 55 minutter om dagen, og derfor er vi slet ikke i tvivl om, at MyLife-magasinet har valgt den helt rigtige platform at blive set og hørt på. Jeg håber, du vil læse mere om de mange fordele, MyLife-magasinet kan tilbyde jeres virksomhed, og til sidst vil jeg gøre opmærksom på, at hvis I annoncerer i MyLife-magasinets første udgivelse i december, så giver vi en tilsvarende annonce i magasinets januarudgave, helt uden beregning. På gensyn i MyLife-magasinet.